meget jeg skulle filme? Slap af, jeg blev høvlet ned med gummi, mand. Der er så bare gummi op og ned i mine arme. Tøj, mand. Hvor er han henne? Der. Prøv lige at filme min bluse her. Der sidder bare gummi og bare står Den er helt sort. Griner. Slap af, mand. Lol. Er der galt, den vilde godt. Hold da kæft. Det er helt deroppe. Det er over. Det er rykt over til siden. Tror du det? Jeg er helt sort i gummi.